Oh shit! Oh shit! Oh shit, vad ska jag göra? Oh shit! Ja, vad sker der? Hvad sker der? Det er Morten Bang. Det er Morten Bang. Det er Aragorn. Det er Nils. Nu har jeg dig på grund, Nils. Jeg kan blackmail dig. Det er Aragorn. Og igen. Nej! Det gør det nu. Kom nu. Så til. Hvad sker der, mand? Så, fuck! Nu spurgte vi over marken! Ej! Jeg har måttet!